sammen, hvis I ser den her video. I kan se nogle anemoner her. Er der en, der er blevet spist lidt herovre? Var det en orm, der var der? Nej, det var det ikke. Skal vi kigge herovre en? Her har vi et stort træ. Jeg ved ikke, hvor mange år det træ er. Hvad var nu? Her har vi fundet en virkelig dej frem. Ja, den er rigtig sammen. Ja, det er den. Jo. Det her, det er creepy. Det her, det er creepy. Det er lidt sumpet. Er det lidt sumpet? Ja, en lille smule. Så er det en bro. Lidt rød. Det der, det var lidt farligt. Gå langs åen her. Ja. Det er måske lidt af alle de her træer. Nej. Okay, så nu sidder jeg faktisk på sådan en kæmpe stor gammel grantræ. Der vokser græs på grantræet her. Ja. Og det jeg tænker mig at gøre nu, det er lige ved til, hvor gammelt det her træ det er. Så I får at vide, hvor gammelt det er nu. Okay, så nu har jeg lige talt, hvor gammelt det her træ er. Og det er cirka 84 år gammelt. Altså prøv at se de her ringe. Altså ej, hvor er det lækkert, hva'? Altså prøv at se, duluk. Det her, det kunne være noget rigtig godt træ, ikke hva'? Ej, det her. Det er så fint træ, det her. Ja. Det er rigtig fint. Nu skal vi lige videre på vores vildt seje eventyr. Og vi skal lige have flukket over den her træstup her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan du komme forbi, Flukke? Kan du komme forbi? Det er store spørgsmål. Det er store spørgsmål, om jeg kan komme forbi uden at røre det der. Så du kan gøre det derovrefra? Det er sikkert godt. Og der var du. Kan du? Der er lang ned. Se om jeg måske kan komme op til toppen. Det var en fin en. Uha, der er ned, hva'? Ja, der er langt ned. Uha, hva'? Det ligger af, hvis man falder ind i her. Ja. Lige se, bladene de er ved at... Ja, der er begyndt at komme sådan nogle skud ud. Det er sgu meget fint. Okay, du kan godt, du kan godt. Skal du have en hånd? Ja, ja, jeg skal virkelig meget have en hånd, hva'? Kan så. Kan du godt selv nu? Jeg skal bare... Det var et stort spørgsmål. Og jeg kunne godt. Yay! Så vi er faktisk kommet videre i vores eventyr her. Og nu skal vi gå den her vej for at se, hvad der er her. Jeg har lige fundet en vild mærkelig svamp. Jeg ved ikke, om I kan se den her. Det var ligesom sådan en gelé. Jeg ved ikke, om I kan se det. Duk. Ja. Jeg vil mærke noget, hva'? Ja. Wow. Er den ikke bare fint, Flukke? Jo. Det er den vildt, jo. Så skulle man lige tro, vi var langt væk hjemmefra, hva', Flukke? Ja. Herude i skoven. Men det er ikke slet ikke. Vi går lige derovre. Jo. Ej, hold op. Ej, hvem er det, der har lavet det her skønne bord? Ej, hold da op. Altså nogle rømmere træner. Uha. Sådan noget gamle paller. Og helt sille hånd... jeg ved ikke, skrabet pæl. Ej, fuck, Flukke, din lille laban. Se planter her. Fine planter. Det har jeg. Tak for, at I vil se med. Den er virkelig sej. Vi tryk på videoer der. Måske også der. Nej, en del. Tryk bare på de videoer, I har lyst til. Og det er mega sejt. Og det var så videoen.